Lidt om mig selv og bedriften. Jeg er 46 år, og jeg er uddannet regnskabstekniker i år 2000. Så havde jeg et IS med mine forældre, eller min far mindst jo, fra 2001 til 9. Og derfra har jeg så udviklet min bedrift. Jeg tror, i 9 der havde vi omkring 300 hektar, og i dag driver vi 520 hektar. Og så skriver jeg meget varierende jordbundetet. Og det kan godt være lidt udfordrende. Især sandjorden, synes jeg, er meget udfordret af det her system. Det vil gerne komprimere lidt. Derudover så har jeg 675 søer og med smågris, og der fæder vi 12.000 slagtesvin på 4 ejendomme. Jeg har 5 ansatte i salden og 1 i marken. Og for hvorfor jeg vil gå ind i det her CA, jamen i 2016 der havde jeg et svært år med dårlig økonomi i primært grisestallen. Så skriver jeg en varm for bankforbindelse, det er der nok mange, eller nogen, der kender til i hvert fald landet med, at når man har dem i røret hver måned for at og skal have likviditeten på plads, det gider man ikke. Banken de kom med et forslag, at jeg skulle leje al jorden ud, fordi der kunne de ikke se, at jeg tjente penge. Og jeg valgte så at gå ind i det her og så selv opstarte gårdrådet, og hvor vi begyndte at diskutere en masse ting. I 17, ja, der blev jeg så skilt, så der var lige lidt mere at tænke over. Men et eller andet sted, så tror jeg, det er det der, der har gjort, at som jeg skriver tid til genovervejelse. Jeg vender lige bøtten på hovedet. Hvad er det nu, vi skal til her? Jeg så en artikel i et landbrugsblad med conservation agriculture og almindelig reduceret jordarbejde, bearbejdning og så pløjning. Og jeg synes, det er så spændende ud. Der var nogle penge at spare, og vi begyndte at interessere os noget mere for det. Og igennem gårdrådet, så synes vi, at vi skulle have noget mere tal på. Så vi fik lavet en maskinanalyse, og den analyse, det er så Carl Jørgen, der kommer senere, der laver den for mig. Der finder vi ud af, at jeg sætter penge til, hver gang jeg pløjer den hektar. Og jeg tror, vi lavede analysen i februar, marts måned, og ploven er også solgt i april. Og så har vi. Og at det, ja, en gang imellem, så kan man nok godt sige, at så er det lidt spontant, at vi skal sgu prøve det. Ploven den stod for at skulle have skiftet muldplade, og så en kæmpe omkostning, og det, ja, så må vi købe en ny, hvis ikke det går. Men jeg har ikke købt det nu. Jeg kørte reduceret jordbearbejdning i et år. Jeg havde en Horse Pronto 4 meter, som jeg egentlig var super glad for, men den trængte også til nogle nye tallerkener og disk. Og det var også en stor investering, jeg stod over for der. Og så i stedet for at skulle til at ofre det, så valgte jeg at gå ind i CA. Lidt i samarbejde med Carl Jørgen. Igen. Så vi købte, eller jeg købte en ny såmaskine. Og en halmstribe til efterårsarbejdet 18. Så har jeg skrevet lidt modstand mod det her CA, den fra naboer og lige ved at sige, især min gamle far, der var ude af bedriften, men som ikke kunne have med at køre og kigge på det hele, og markeren lige ser rodet ud, og det første år, jeg sagde, jamen, kan du ikke se, det kommer lige så fint hernede mellem stuen? Jo, men det er ikke høstet endnu. Nej, det er det ikke, og det er svært at overbevise sådan en. Og det synes jeg faktisk, det er det, jeg har døjet mest med. Nu har vi høstet de samme udbytter som minimum, siden vi startede. Og vi er, ja, nu er han faktisk blevet overbevist, og nu er han også begyndt at overbevise sine venner fra byen. Ej, om at når nu korn kommer op over stuben, så skal I bare se, så står det egentlig rigtig godt. Så er du altid kommet langt. Jeg er kommet rigtig langt, jeg er lige lidt op. Og så jeg kan godt lide at gå og nørde lidt i det her, som
Nu er der jo så nogen, der nok er noget bedre til det end mig, men det er lidt sjovt at gå og kigge og grave, tage en spade med ud i marken og grave op og se, at vi finder utrolig mange regnorm. Kasper kom ud en dag, hvor vi havde noget såmaskiner, men nogle såmaskiner forskellige steder. To lige spadestik, 23 regnorm, bare lige det, der vi vendte op. I har 2 til 3 gange flere end de andre i gennemsnit. Ja. Og det her efter, det var i, jeg tror det var 19. Det var efter et år, vi havde kørt med det sådan her. Så de kommer egentlig lynhurtigt, synes jeg. Det er... Vi havde nok forberedt markerne lidt. Vi havde ikke solgt halm i stort set ikke i 5 år. Så vi havde harvet det ned, eller pløjet det ned. Så vi har sådan forberedt den her kulstoflagring i jorden med, i et stykke tid. Og så kan jeg bare godt lide den her gode fortælling om klima og biodiversitet. Jeg kan godt lide at komme ud, og når der er nogen, der spørger, hvordan jeg dyrker jorden, jamen det gør jeg efter de her principper. At jeg ikke er helt i mål endnu, det kommer vi måske, måske ikke. Jeg kan godt lide at gøre noget for det i hvert fald. Så lige lidt fra maskinhuset. Jamen vi har en Flash Lexion med i tasker. Den fik vi sidste år. Så har jeg 2 valtrer, og det er med 200 heste begge to. Og en mand i 2 til, og det er så såmaskinens skyld, for den er ret vred, når det er sådan 6 meter, ellers så kan vi ikke løfte 2 sæden op i den. Men den såmaskine, det er en Cayenne 6001C. En forholdsvis billig såmaskine. Men med 6 meters arbejdsbredde, og ja, vi kører 200 hestekræfter foran. Og vi har meget kuperet areal. Og når vi så ligger med og måler dieselolieforbrug, så ligger vi omkring 5 liter dieselolie per hektar, når vi sår. Er det meget eller lidt? Hvis vi skulle, da vi pløjede, så tror jeg, vi er omkring 35-40 liter. På det lærejord, vi har, der kan vi også sagtens snige os op på 50 liter. Okay. Ja, til at pløje, ikke også? Til at pløje og så, altså og få jævnt læren af igen. Jeg vil også sige, at lærejorden er den, vi får mest valuta for at køre over i det her system. Fordi sandjorden kan godt komprimere lidt nedad, hvor rødderne de vil hellere flade lidt ud. Så. Her i lærejorden, der har vi de regnorme, og det har vi også i sandjorden selvfølgelig, men de regnorme gange, de dræner jorden rigtig meget, og vi har haft flere med ud at gå i marken, hvor vi på den ene side af en grusvej har gået ind og jord, der var harvet, og vi kan næsten ikke bevæge os rundt i marken. Og på den anden side af grusvejen, hvor vi har sået helt direkte, der kan vi gå en time efter det har styrt regnet. Jorden den er bare klar igen, fordi vandet det er væk. Og det synes jeg, det skal man næsten opleve, før man tror på det. Ellers så har vi købt den halmstribe. Så ja, en sprøjt har vi jo så stadigvæk. Men erfaringsmæssigt så har vi stort set ikke sprøjtet mod insekter. Og det er ikke fordi vi ikke ser dem, det gør vi, men de kommer ikke helt ind i marken. De bliver sådan bremset ude ved kanten. Så vi synes ikke det er værd at køre sprøjt for det. Gødningsspreder har vi. Og så har jeg sådan stuphaver, den står bag os på billedet derovre. Og årsagen til, at vi har den endnu, er, at vi ja, for det første har noget sandjord, som en gang imellem godt lige vil løsnes lidt. Og så har jeg købt sidste år 130 hektar og lejet 80 hektar. Og så noget jord, det skal vi lige have jævnet af, fordi den såmaskine der, den er stiv i 6 meter, og den skal altså lige have en jævn mark. Det er så en af dens ulemper. Men, så har vi en Bomfort slagleklipper, også i 6 meter, som vi bruger til at pusse vores frøgræs af. Og til efterafgrøder kan vi opbygge den på. Ja, så til alle vores brakarealer, som skal slås ned. Du siger, at du sandjord, den pakker.
er der erfaring med, om det er bedre at, hvad skal man sige, bruge en rave for eksempel? Eller det er lige godt? Jeg har ikke erfaringer med det, nej. Er nogen andre, jeg har hørt mig til, at den billigste måde, det er jo selvfølgelig at sætte en flår på til at løse det med. Men jeg ved ikke om jeg har ikke gjort noget endnu, men ja. Ja, jeg har jo lidt erfaring med det også, og jeg har sådan en klædomsåmaskine, og den har jo en gruppetand. Og den gør i hvert fald, at den løsner inden såtanden. Du har ikke noget, der løsner. Jeg har ikke noget, der kan løsne, nej. Nej. Og en af de ejendomme, vi driver, en af dem, der er økologisk nu her, der, den er blevet kørt med en tallerkenhav, som sået med en vetterstat i mange år, og der blev det simpelthen også sådan noget pakket noget, som Martin siger. Det første år efter, vi har sået med klæderen, vi har lige løsnet under det der lag, som jo ikke, det er jo ikke et pløjelag, men det er jo 10 cm nede, så stod der stort set ikke vand nogen steder. Så jeg tror, det der med, at hvis man har noget, der vil pakke, så en anden løsende effekt, men ikke, jo ikke en grupning, men en, bare lige, det kommer lige under der, hvor man sår, ja. Så tror jeg, man er godt hjulpet. Ja, jamen det tror jeg ret enkelt med dig. Ja. Derudover så har vi jo så sandjord, så vi har nogle vandingsmaskiner med ind, og ja, selvfølgelig diverse vogne og rødder, ellers skal vi. Markplanen 2021. Vi har hvede, vinterraps, vårbyg, vinterbyg, hestebønder, havre, så jeg skal om tritikale, rug. Rugen er jeg ikke super stolt af i det her system. De snegle, de er bare vilde med det. Vi har faktisk overvejet, om vi skal så rug med rapsen ud, så vi ikke, om de kan være mere interesseret i at æde rugen. Men det er sådan lidt. Det kan jeg garantere dig for, at de er. Ja. Og det vi har tænkt os at prøve et stykke i år i hvert fald. Og så har vi så frøgræs med os. Så i alt de der 520 hektar. Og mit sædeskifte, jamen jeg kører vinterbyg endnu. Og det er nok mest for mig og taskerens kapacitet, at vi lige får delt det lidt ud. For ellers så er jeg ikke så vild med den. Så har vi vinterraps. Og derefter har vi hvede med efterafgrøder bagefter. Så har vi hestebønder eller havre, det er sådan lidt hvad jordbonitet det lige er på. Og så har vi hvede igen og med efterafgrøder bagefter. Og så vårbyg. Og så har vi 6 år imellem rapsen. Og vi synes egentlig det her sædskifte det fungerer rigtig godt. Må lige se hvornår den vinterbyg den ryger ud og så om vi skal have det. Hvorfor er du ikke vild med vinterbyggen? Vi har lidt græsproblemer. Og sidste år fik vi konstateret noget, der var multiresistent. Og så er det bare næsten helt umuligt at have det med der. Men vi skal jo fodre alt kornet op, så derfor vil vi også gerne have noget. Ja. Og det er derfor, vi bibeholder det endnu. Men jeg synes bare, at tit vinterbyg har skuffet ved os, når vi kommer til høst. Så fylde den ud. Ja. Kun går for langsomt. Hvorfor vil jeg græs? Og hvad kan du købe det der foder, det bliver en meget. Jamen, lige netop, og det er også derfor, altså hestebønder, dem kan jeg også fodre med, hvis jeg ville det, men nu har der været en god aftale de sidste mange år til hedegård, til fiskefoder. Havren har jeg solgt som grynhavre. Og det er lidt det samme, at vi kan sagtens fodre med det, og vi har også prøvet. Vi fylder bare hokkers i vores kilo. Og vi kan have problemer med at få det igennem vores fodersystem inde ved grisen. Men sådan lidt af erfaring bliver man klog. Klogere. Det var ikke problemet med at kun have 6 år med en hestbønne. Hestebønner startede jeg op med i 2018, så indtil nu har jeg ikke, nej. Det kan godt være, at de får noget rodbrand. Ja. Ja. Det må du ikke sige. Men lidt med den der hestebønnehistorie. Vi hørte fra Hedegård, at hvis vi skal starte op med hestebønner, så lad være med at starte op på en hektar eller to. Fordi det skal være sådan, så hvis ikke du passer det, så gør det ondt. Så
vi startede op på 30 hektar. Og i 18, det var måske ikke lige det bedste år at gøre det. Vi hørte jo mange lige omkring os, der høste 900-1500 kilo per hektar. Men jeg ved ikke, om vi også var heldige. Det var marken lige bagved staden derovre. En vores bedste jord i Aalborg 7. Fantastisk god jord. Og der havde vi så lidt endnu der i 18, så vi kørte ud en frostværsdag, hvor lige var 2 cm frost, og kunne lige få havet op ned i 5 cm. Og det gjorde så lige, at vi havde solen til at varme jorden lidt mere op, tror jeg, og kunne få den så tidligt. Og var så også rigtig heldig lige at få 20 mm vand den 18. maj, lige under blomstring. Så det gav 3 tons, så det var jeg godt tilfreds med det år. Så man skal altid huske at sætte det i forhold til, hvad andre avler. Så vi har egentlig holdt ved det, og de sidste 2 år har vi lagt på 6 tons. Og sidste år havde vi så helt direkte nogle hestebønder, og så skulle det sås på en kvægejendom, et andet stykke, hvor det var efter noget en græsmark, hvor der havde gået køer i 5 år, så den var godt trådt til. Der kunne vi altså ikke komme direkte i den. Så den måtte vi havre op 2 gange. Og det sjove ved det er, at den der havret op, det står jo flot og ingen ukrudt. Og lige den dag i hvert fald. Og om det er fordi vi synes det så bedre ud til at starte med at næsten have afskrevet den anden, fordi den så ikke ret godt ud. Og der kom mere ukrudt op i den, det havde sået helt direkte. Men det var kold og sneglen var efter, selvom min konsulent sagde dengang, at snegle går ikke i hestebønder. De har bare ikke gjort efter. Dengang vi kommer til høst, der var ingen forskel i udbytte. Men vi havde næsten afskrevet den ene, da vi havde sået direkte. Fuldstændig samme så vi med havre. Så lige klods op af hinanden på hver side af skælden. Den, der var havet 2 gange, og så en, der var sået helt direkte. Der var ingen forskel. Men højden på havren, hele sæsonen igen ind til moden, der var nok 5 cm, 10 cm i forskel på højden af det. Det kommer bare senere. Og når så er der mangler vand til høst, så er den, der er sået direkte, mere klar, mere i arbejdstøjet, den afgrøde. Jeg synes også, at mange siger, at her i foråret har det været meget, meget synligt de steder, hvor vi har så direkte med hensyn til sandflugt. At der har ikke været sandflugt. Der har ikke været sandflugt, nej. Lige netop. Jeg har også siddet hjemme og kigget ud over, da det blæste, og naboen, der havde pløjet og sået bagved min mark, det stod i et. Min, det var der ingenting, der forsvandt fra den. Så har du fået vejen skødning? Ja, lige netop. Men jeg har beholdt mit jo. Ja. Ja, er det sådan en erfaring eller der gælder sådan generelt at når I dyrker på den måde at det så giver det samme eller måske næsten et bedre afkast end konventionelt landbrug. Jeg ved ikke om I har været inde på det før jeg kom, men det spørger bare lidt. Ja, ja, men det er et godt spørgsmål, og ja, det er det. Det er faktisk det vi ser, det er når vi har haft den her JV7 jord. Sådan en rigtig god lærjord, som man siger, der skal du være på dagen, når du skal ud og pløje. Og når du så har pløjet, så skal du altså være der på den næste dag, for ellers så kommer der ingenting. Så er leren blevet for tør. Ja. Så det har vi stort set udlignet nu. Så vi avler det samme over hele marken. Ja. Ja. Så med hensyn til, altså jeg ved jo ikke noget om det her, men jeg har så hørt fra nogen, der siger, at når I dyrker på den måde der, så skal I bruge flere pesticider. Er det det er ikke min erfaring i hvert fald. Absolut ikke. Ja. Fordi som jeg startede med at sige, altså insekter, dem har vi stort set ikke sprøjtet imod. Overhovedet. Hverken i raps eller hvede eller... Og hvis vi ser det, jamen så vil vi gerne have dem, der skader så lidt som muligt. Fordi vi skal arbejde efter de her nyttedyr. Det er dem, der er vores bedste venner i jorden. Mm-hmm. Vi skal have alle de nyttedyr ud af det, som vi kan. Og jeg tror også, teorierne er ved at være bevist meget, at de her skadedyr, når de kravler op og ned af planterne, så når de når ned på jorden, så bliver de et.
så når de ikke op i den næste plant og kan tage den. Og du kan sige, når der kommer sådan en bladlus flyvende ind i slutningen af maj måned, hvis den lige falder ned på jorden og bliver et, i stedet for i løbet af 3 uger at blive til flere hundrede individer, det er altså noget, der batter. Altså, ja. Der skal ikke fjerne ret mange, før det virkelig spiller en rolle. Nej. Så det synes jeg i hvert fald, det er min erfaring, at nej, der er absolut ikke mere. Jeg er godt klar over, at vi har den her med Roundup, og den nu er lidt træt, at jeg ikke lige har et billede med. Fordi vi havde et sted, vi kører med GPS, og så sprøjte den kom lige ud til kanten. Og så lod den lige 2 meter stå, den ikke sprøjte med Roundup. Der var nok ikke, jeg tror ikke, der var 50% hvedeplanter der i forhold til det andet. Fordi ukrudtet, det havde bare taget magten lige med det samme. Så vi har den udfordring, det ved jeg godt med at round up. Hvis ikke vi har det, så skal vi i hvert fald have fundet noget andet. Det jeg ser som det positive i det, det er, at vi sprøjter det ud på et tidspunkt, hvor den har hele sæsonen til at kan... altså marken, mikroorganismen, har hele sæsonen til at få det væk igen. Der hvor vi skal passe rigtig meget på, det er lige før høst. Fordi der høster vi altså korn 10 dage efter. Og det synes jeg også, det kan jeg ikke lide selv. Så det minimerer vi til absolut så let som muligt. Nu har jeg lige taget en video med, jeg ved ikke om jeg kan starte den herfra. Nej, jeg heller ikke. Kan man lige have? Det tror jeg godt, at den skal komme op lige med sådan en klik på det. Men hvis, nu ved jeg ikke om I kan se det. Det var vist mig, der kom til mig. Ja, det var mig, der... Der. Men hvis I ser græsset, det er en frøgræsstub, og det var faktisk rigtig, rigtig koldt, da vi skulle så det her. Det var en afprøvning af en anden Amazon-såmaskine, 6 meter Sirius, som Amazon de var ude at lancere sidste år med lige disk foran, hvor den lige skærer en rille i græsset, og så sår den i den samme rille bagefter. Kan vi få den i gang, tror du? Jeg ved ikke lige... Ja, vi kører nu. Men lige netop det her, det er vores byg, vi så. Og nede i bunden, den er sprøjtet ned fra efteråret, og det her det er jo så i maj, marts måned. Der er stadigvæk nogle grønne ture ind imellem, som har overlevet Roundup sprøjtningen. Så vi kørte ud og sprøjtet her lige 5 dage før vi så det her. Og det gik også fint. Vi havde bare tør forår. Så når der så kom vand, og vorebyggen kom lige så fint op, det så rigtig godt ud. Men da vandet det kom, regnvejret kom, så har vi sådan fundet ud af, at det Roundup, det har hængt i de tørre rester, som var sprøjtet ned, og simpelthen blev skyllet af ned på de grønne planter, som så var brugt op. Så vi havde nok en kæmpe Roundup-skade i den her. Så derfor er Roundup ikke et vidundermiddel, slet ikke. Vi skal passe på. Men jeg håber, vi kan lære det på et tidspunkt, og blive rigtig kloge. Så tager vi lige den næste. Det er også en video. Det er min egen såmaskine. Og her sår vi hestebønder, også i en frøgræsstub. Bruger du maskinstation til at lege? Vi bruger maskinstation til at køre gylde. Ellers så har vi selv maskiner her. Så gør de det? Ja. Ja. Okay. Og den starter altså ikke meget? Den starter ikke. Nej. Nå, men det er... Det er også en Cayenne-zoom. Det er også en Cayenne-zoom. Ja, det er jo det. Det var vi lidt spændt på, om den ville, hvordan den ville gøre det her. Men det her, det er så. Lige her ved siden af. Og der er kommet nogle... Lige der, hvor græstotteren har været, har haft det store røde nat, der har han lige kunne vætte det op. Så der blev lidt huller, men jeg synes sådan generelt, de står rigtig flot. Det er lidt udfordringen med den maskine, at den har en virkelig god kapacitet. Men den har også nogle begrænsninger, hvis det er helt grønt. Og det er jo egentlig det, som det her Conservation Agriculture system skulle kunne. Hvis vi kunne komme over og kunne så i en helt grøn afgrøde, uden at sprøjte den ned. Og så afgrøden egentlig dør ved såning, ved at enten en knivtrummel foran,
og så kan så ned under noget, hvor afgrøderesteren ligger og skærmer for ukrudtet. Det er det, der virkelig tiltaler mig. Men der er vi ikke helt endnu med det her. Vi kan godt lave besøg, Martin. Jamen, det kan vi da. Det er med vores magt, der er det. Kan det ikke ja. Men altså, jeg synes, det her det er spændende, og det er fordi, det er nogle udfordringer, som man egentlig... Ja, vi kan godt spørge nogen nu, men for 3-5 år siden, der var der ikke så mange, vi kunne spørge. Men nu er der ved at være lidt flere erfaringer med det. Men som vi lige sad og snakkede om før også, at jeg er ikke sikker på, at én maskine måske er nok. Det kan godt være, at der skal flere såmaskiner til, så man skal have noget, hvor man kan bytte lidt med hinanden. For at kan komme endnu længere i det her system. Bare et supplement til det, du sagde, du nævnte en knivtrummel. Vi skal passe på med en knivtrummel. Vi skal faktisk have en, der er, hvor der ikke er kniv på. Altså, du skal egentlig... Fordi de der afgrøder, du trumler ned, de skal bare... Stænglen skal brydes, fordi så gror planten sig selv ihjel. Okay. Men hvis du klipper den, så skyder den bare andre steder fra. Okay. Så det er derfor, den skal sådan set bare mase stænglen, sådan så planten den vil gøre alt for at prøve at overleve det her, og så dør den. Okay. Så det er... Det er faktisk, men igen, det er jo sådan noget, man... Ja. Og det synes jeg jo så her i FRDK, at der er vi jo gode til at erfaringsudveksle med hinanden. At vi lige får alle de her små detaljer vendt. Jeg har jo ikke noget mere udfordrende end frugtgræsstup at stå i, nej. Om vi har... Alt andet lige, så er der vel ikke noget, der er mere udfordrende. Og hvis det er en lang afgrøde. Ja. Nå, en efterafgrøde. Ja, okay, ja. Og den ligger... Og det den her faktisk også har problemer med. Det er lejesæder, hvis der er det. Det vil vi godt nok helst være fundet. Fordi altså det der græs, det er det. Fordi så kan vi slet ikke gøre noget, hvis vi har noget der korn, der ligger nede. Selvfølgelig, hvis det slæber. Ja. Ja. Så noget som snegle, finder det et niveau eller opformerer man det, eller kommer der nogle af de her fine dyr, man kan kæde dem, eller... Ja, kan vi opfinde nogle dyr, der kan tage snegle? Det er det, der godt, ja. Yes. Er der ingen, der gør det? Krager, jo, der er dyr, men jeg tror, jeg er ikke sikker på, at de er selektive til sneglen. Vi vil helst have de undskyld til sneglen. Det er hvad, vi skal nok skynde os lidt, fordi det smager godt i hele. Men Jørgen, havde du lige en replik til det der med sneglen? Men ja, sneglen er vores største udfordring. Det må vi bare se i øjnene. At det er nok der, vi er nødt til at sprede lidt gift ud til dem også, ja. Sneglegift. Fordi vi vil også gerne have, at det er økonomisk, at vi skal hente noget fra markedet. Men sneglegift, når du siger det, det er jo jernvitriol. Ja, ja, ja. Det er jo ikke et sprøjtemiddel eller pesticid. Så lige for eksempel, hvis Jan han tænker, nå, jamen, nu er det et eller andet, der bliver sprøjtet. Det er det ikke. Det er, det er jo stoffer, der findes derude for. Ja, det er det. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Det er jo bare jernsugt. Ja. Nå ja, det var da en god ting, ja. At det er godkendt i økologisk. Man må ikke bruge sig endnu. Ja, Karl Jørgen. Ja, Martin, det var det, hvordan det var byen, ja, det er rigtigt. Jamen, vi kører faste kørespor, 30 meter kørespor, og vi forsurer gylden i tanken. Enten tanken, eller hvis de kan køre det ud på maskinen. Fordi vi vil ikke ind og køre imellem sporene, fordi lige når vi trykker derinde, vi kan bare se korn, det er jo 10-20 cm lavere, der hvor vi har trykket jorden sammen. Mm-hmm. Så vi... Og det er jo lidt vores hurdle, at vi har så meget gylde, vi skal ud med, især i foråret, hvor vi gerne vil have noget egentlig havet ned til vores sæden. Nå, det var spørgsmålet.